løb, rør din næse, stamp, stamp, ræk op højt. Hop nu hurtigt, vend dig rundt, nu frys. Klap, klap, stamp 2 gange, løb, løb, rør din tå. Klap, drej, rør din kind, spring op, gør det hurtigt nu. Løb, stamp, ræk op højt, løb, løb, stop, dans, drej, klap 3 gange. Hop igen og rør din fod. Hurtigere, hurtigere, løb og frys. Langsomt, langsomt, ræk op højt. Stamp nu hurtigt, vend dig rundt, frys igen. Hold dig stille, klar til den hemmelige bevægelse. Gør det nu, løb hurtigt, stamp 1 gang og frys. Run fast, stomp once and freeze. Løb, grin, gør det igen. Run, laugh, do it again. Fantastisk, du er en løbemester.